Hej, det er Pia fra Pias Creative World. I dag skal det handle om vandfarve, hvor vi bruger distressings. Jeg har dette stempelsæt, der hedder Winter Blooms fra Clearly Besotted, og jeg har min Memento Rich Cocoa Ink. Jeg har die-cuttet en tag, det er en, der hedder Decorative Tag fra Clearly Besotted. Jeg starter med at putte sværte på mit stempelmotiv. Det jeg gør, det er, at jeg vil kun have en delvist stempling af motivet på mit tag. Det kan man ofte gøre med stempler, som er større end det, man har af plads, og jeg synes, det giver et rigtig flot look. Jeg har valgt 4 farver af Tim Holtz Distressings. Det er 2 gule og 2 grønne. Den første gule er Scattered Straw, og det næste er Wild Honey. Og af de 2 grønne, så er det Moved Lawn og Peeled Paint, at vi skal bruge. Jeg har et stykke glas. Det er bare sådan, at jeg arbejder, men jeg kunne lige så vel have puttet min distressing-sværte direkte ned på mit craft sheet og arbejde derfra. Men jeg kan bare godt lide, at tingene er lidt adskilt, og jeg kan flytte rundt på mine sværtefarver, når jeg arbejder med den her metode. Jeg bruger en vandpensel, og det er en fra Curie Tarke, jeg bruger, men det der er med en vandpensel, det er, at den har en beholder med vand, så den automatisk hele tiden kommer med et tilflow af vand. Jeg gør det, at jeg først og fremmest gør det område vådt, som jeg skal arbejde på, og så tilfører jeg lidt distressings, der hvor at, det skal være mørkest, for så kan jeg trække farven med brug af penslen, sådan så jeg får det lysere og lysere ud mod kanten. Jeg er absolut ikke ekspert i den her teknik, og det her er en af de første gange, hvor jeg gør det her, og jeg prøver mig bare frem og gør, hvad jeg synes, der sådan vil se godt ud og være rigtigt. En ting, jeg lærte ved netop at lave det her tag, det er, at jeg skal passe på med ikke at få for meget vand på motivet, når jeg arbejder. Hvis det sker, så kan man lige tage en lille serviet og lige suge det overskydende vand væk. Jeg kan kun anbefale at gøre det, særligt inden man lægger det til siden for at tørre, for ellers risikerer man, at farven løber. Og det skete nemlig for mig, hvilket var ærgerligt. Men jeg har lært af det, så jeg ved det til næste gang. Nu går jeg i gang med blomsterne. Og her der starter jeg startede først med den lyse farve, og nu er jeg så i gang med den mørkere farve, hvor jeg starter inde i midten af blomsten og trækker så farven ud, så jeg får den her gradvist lysere og lysere nuance på blomstens blade. Den første blomst, jeg laver nu, det er faktisk den, der bliver allerbedst, fordi at jeg ender med ikke at have for meget vand på mit motiv, når jeg er færdig med at farve. Det sker til gengæld for mig, når jeg maler den her nummer 2 blomst. Og det er jo så det, jeg har lært. Lige at være opmærksom på det, og lige få suget det værste op, inden man lægger det til side for at tørre. Jeg har fundet en 6x6 papirblok frem, hvor jeg har valgt 2 forskellige stykker papir. Min idé er, at jeg skal lave en lag på lag tag. Og jeg havde en die til den mindste tag, men jeg har ikke en die, der passer til den store tag, så den vil jeg selv lave. Jeg har skåret et stykke panel, jeg har rundet de 2 bundhjørner, og nu har jeg fundet et låg, der passer sådan nogenlunde i bue til at kunne lave den her hjemmelavede tag. Jeg har lagt en lille tag ovenpå for at få en fornemmelse af, hvor stor eller hvor lang jeg vil have, at den her tag skal være. Og bruger nu det her sorte låg til at tegne efter for at få buen, der skal være for oven af taggen. I bund og grund er der rigtig mange ting, man selv kan lave, hvis man ikke har dies. Det er bare et spørgsmål om at tænke kreativt. Jeg skal have lavet et hul i taggen, der bruger jeg med en Crocodile Big Bite. Har man en helt almindelig hullemaskine til papir, kan det også bruges. Nu skal jeg have lavet min kortfront, et stykke grønt designpapir, som jeg runder i begge hjørner forneden. Når jeg arbejder på den her måde, så kan jeg godt lide, når jeg tager min kortbase og runde hjørnerne hver for sig. Nogle de samler sikkert kortet, og så runder de på én gang, men jeg synes ikke altid, det giver et godt resultat, så jeg tager dem en af gangen. Nu vil jeg have sat min kortfront på kortbasen, og jeg bruger helt almindelig dobbeltklikkende tape til dette. Lige ude i kanterne, andet er der umiddelbart ikke behov for. Man kan også bruge flydende lim, det er smag og behag, hvad man kan lide at arbejde med. Nu skal jeg have samlet de to tags. Igen bruger jeg dobbeltklæbende lim, tape, for at samle de to tags. Og jeg sørger for, at taghullet de liner op med hinanden. Nu skal jeg have en lille tekst på. Jeg bruger det samme stempelsæt, det der hedder Winter Blooms, og jeg har nu to tekster, som jeg kombinerer. Jeg bruger min stamping press fra Fiskarts til at sikre mig, at jeg får linet dem helt rigtigt op. Der kan jeg bruge de her gridlines, som er på. Jeg bruger den samme sværte, som jeg brugte til blomstermotivet. Det er Memento Rich Cocoa. Jeg sørger lige for, at jeg har fået lidt sværte udenfor, og der tørrer jeg lige væk, fordi jeg vil helst ikke risikere, at det smitter af på det, jeg skal stemple. Lige hurtigt får jeg lavet et fornuftigt aftryk. Så er vi nået til de sidste detaljer til kortet. Jeg skal have lavet en lille sløjfe med noget Baker's Twine på min dobbelttag. Jeg vælger simpelthen at binde snoren 2 gange rundt om taggen. Det var lige, hvad jeg tænkte sådan kunne se meget hyggeligt ud, for at det blev lidt et tydeligere, kraftigere look for Baker's Twine. Og får lige tilpasset den lille sløjfe. Og så får jeg sat lidt 3D puder og tape på taggen. Igen kan det variere, om man helst vil arbejde med 3D-tape, man selv klipper i de stykker, man skal bruge, eller om man foretrækker 3D-puder, som er forskåret, og man bare kan sætte på. Jeg bruger nogle gange en blanding. Det er svært at sige, hvornår jeg bruger det andet, og hvornår bruger jeg det andet. Smag og behag. Og nu til slut lige at få sat taggen fast på, og så den sidste detalje, det er lige at få fremhævet de små prikker inde i midten af blomsten, og der bruger jeg en metallic gold pen fra Jelly Roll til lige at fremhæve og give et lille shine til blomsten. Og det slutter så kortet af. Her er det endelige resultat. Og hvis man kigger rigtig godt efter, så kan man godt se på den øverste blomst, at den mørkere orange farve er løbet for mig. Det er jo så det, jeg har lært. Men tak for kigget, og håber I vil kigge forbi en anden dag.